og velkommen til julenes næsteindslag. I dag skal vi snakke om kondition, respiration og blodets kredsløb. Videre til vores næseekspert, Niels. Ja, tak. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om blodets kredsløb. Hjertet, lungerne og blodkarnettet arbejder sammen om at forsyne kroppen med ilt og fjerne affaldsstoffet kuldioxid. Vi har 2 lunger. Den højre har 3 lapper, og den venstre har 2 lapper, fordi der skal være plads til hjertet. Lungerne består af millioner af små luftblærer, som hedder alveoler. Det er i alveolerne, at ilt kommer over i blodet, og kuldioxid kommer ud af blodet. Når vi trækker vejret, så går luften ind gennem næsen eller munden, ned gennem svælget og luftrøret. Luftrøret deler sig i 2 bronkier, en til hver lunge, og bronkierne deler sig videre i små bronkioler, som fører luften helt ud til alveolerne. Bruskringe i luftvejene sørger for, at de ikke klapper sammen. Vi bruger mellemgulvet og musklerne mellem ribbenene til at trække vejret. Når de trækker sig sammen, suges luft ind i lungerne. Når musklerne slapper af, presses luften ud. Lungerne er omgivet af 2 hinder med lidt væske imellem. Det gør, at lungerne kan bevæge sig uden at lave friktion. Hvis der kommer luft ind mellem hinderne, kan lungen falde sammen. Punktering. Alveolerne har meget tynde vægge, og det er omgivet af små blodkar, kapillærer. Her sker udvekslingen af gasser ved diffusion. Et stof bevæger sig fra høj koncentration til lav koncentration. Ilt diffunderer fra luften i alveolen og over i blodet, fordi der er mere ilt i luften end i blodet. Kuldioxid diffunderer fra blodet og over i alveolen, fordi der er mere kuldioxid i blodet end i luften. Kroppen udånder derefter kuldioxiden. Alveolerne har en meget stor samlet overflade, ca. 17 mm, hvilket gør udvekslingen hurtig. Lungerne kan indeholde 4-6 liter luft, men ved normal vejrtrækning bruger vi kun cirka en halv liter hver gang. Vi tager typisk 12-16 åndedrag i minuttet. Luftvejene fra næsesmund til bronkierne kaldes det døde rum, fordi der ikke sker udveksling der. Efter en maksimal indånding kan man puste ekstra meget luft ud. Dette kaldes vitalkapaciteten. Lungerne bliver aldrig helt tomme, fordi der altid er lidt luft tilbage, som kaldes residual luft. Blodkarnettet består af pulsårer, vener og kapillærer. Kapillærerne er de små blodkar, der ligger omkring alveolerne og sørger for, at blodet kan optage ilt og afgive kuldioxid. Hjertet pumper blodet rundt. Det afiltet blod sendes til lungerne, hvor det får ilt. Det iltede blod sendes tilbage til hjertet og videre ud i kroppen. På den måde arbejder hjertet, lungerne og blodkarnettet sammen hele tiden. Hej, og jeg er June Julesen, og jeg er en næseekspert om oxygen og respirationssystemer. Først så vil jeg gerne snakke om, hvordan konditionstal fungerer, og hvordan du måler det selv. Det konditionstal er egentlig en måde at fortælle på, hvor godt dit system transporterer oxygen rundt omkring i din krop. Måden du finder dit konditionstal på, er ved at lave en test, med hvor du sætter en bane, der er 20 meter lang, som du så løber i 15 sekunder intervaller frem og tilbage på. Først løber du frem og tilbage i 15 sekunder, og så holder du en 15 sekunders pause, og det fortsætter du så med i 10 minutter. I forhold til hvor mange meter du har løbet, kan du så finde ud af, hvad dit konditionstal er. Hvorfor er oxygen egentlig så vigtigt for vores system, og hvordan transporterer det egentlig rundt? Det bliver transporteret rundt igennem lungerne, og så videre rundt derfra. Oxygen er et livsnødvendigt stof for kroppen, fordi kroppens celler har brug for det til at producere energi, også kendt som ATP, hvilket produceres gennem respiration. Respiration er fundamentalt for alle funktioner i kroppen. Det bruges til at få musklerne til at arbejde, til at understøtte immunforsvaret. Uden ilt dør cellerne, især i hjernen, hjertet og nyren. Ilt hjælper også kroppen med at hele ved at bekæmpe bakterier og stimulere vækstfaktor. Og det var alt om ilt, oxygen og respiration. Jeg siger tak for mig i dag. Og det var så alt for i dag om kroppen. Jeg vil rigtig gerne takke vores eksperter for at komme og uddybe emnet om kroppen. Og jeg håber, I vil se med på vores næste udsendelse. Tusind tak for i dag.